Lige 2 sekunder. Ja. Jeg afbryder ham lige. Han kan godt tænke sig sit budskab. Prøv lige at kigge her. Holy crap, det er flot dernede. Og det er hav, der lige titter ind over stranden. Wow. Det er faktisk lidt flot, ikke? Nå, tilbage til ham, der var ved at holde en pause herovre. Boom. Vi har lige en shame on you til... Den der. Og hvorfor det? Puh. Han har ikke filmet noget. Det er sådan helt. Skal vi bytte, content og sådan flex det ind imellem hinanden og så? Det kan ikke lade sig gøre, men han har lavet noget. Brian får æren for den her video. Okay, det er 10-4 gummibåd. Så laver han bare ind i fremtiden. Så I skal bare gå ind, og så skal I bare alt det der, I godt ved, I skal gøre, når det er. I finder Brians kanal. Ja, og så skal Brian se, om han kan finde ud af det der med i nogen. Dem snakker vi lidt om. Der er nogle ting her, han skal lære mig, som jeg ikke er super god til. Og det er noget med noget kvalitet og noget IT og noget information. Viderebringning kort, af information. Kort og endscreens på videoer. Ja, den der. Og så de der tweets og Instagram. Men heller ikke forstand på, nemlig. så derfor så tænkte jeg, det kunne være mega godt, hvis vi kunne få det på plads også. Så shame on him for ikke at have ligesom lavet noget i dag. Anden at møde op, hvilket var rigtig fedt. Det kan vi godt lide. Men Brian havde jo sådan et glas lidt til, at skal bytte noget flimmer. Hvad hedder det? Skal vi bytte nogle videoklip? Så kan vi... Men det her står jeg for. Det er min opgave. Absolut. Der ryger en over på hans kanal også fra mig, tror jeg. Et eller andet sted. Vi finder ud af noget. Men det var en shame on him, for ikke at lave noget. Ho. Godt. Vi smutter igen. Hej. Morgen. Hej. Tilbage til ejer. Tak. Penge goddag. Og vi er her med ude ved Mosgård. Hvorfor er vi det? Det er fordi, vi skulle lige ud og se alt Brians gear. Det lå ude i bagagerummet, og der er simpelthen så meget gear. Pæd. Ja, det er faktisk det, jeg gerne vil sige. Men jeg vil gerne sige, at der er tonsvis mange mennesker ude i skoven. Og hvorfor er det? Det er fordi, der er rigtig godt vejr. Og det gør så, at man skal være sådan lidt forsigtig med det udstyr, man nu har i sin bagagerum. Så vi vælger lige at nøjes bare med at kigge ned i bagagerummet. Konstaterer, at Brian har peget han en ting ud, som han gerne vil se lidt nærmere på, og det er simpelthen glideren. Hvad er den? Den er upraktisk uhandlig at gå med, men nu har vi den jo fremme. Og vi er, som sagt, ude i skoven, og vi hygger os lidt her, vi går og snakker. Og vi prøver simpelthen lige at vise ham, hvad det egentlig helt præcis er, at det her det går ud på med den her glider her. Det er, man får et steady shot, stille og roligt, og tingene er, som de skal være. Brian han sådan, måske lidt rimelig deform, fordi jeg er ude i kanten af billedet. Men det er vi jo ligeglade med, vi har set mig før. Ja. Du må aldrig nogensinde sådan, begynde at vende dig om, eller gå imod din... imod din bevægelse. Så du skal altid sørge for, at kameraet er noget, du kan. For eksempel, for mig skal vedkomme nu her, så er det skærmen, jeg skal kunne se. Og så skulle vi gerne få en glidende billede her af dig. Ved, jeg går latterlig ninja walk. Ja. Lige herovre ved siden af. Hey, goddag, ninja walk Brian. In the mode. Så styrer du den bare derfra. Og så kan jeg så se dig. Og den face tracker. Men det er simpelthen det ninja walk, den går ud på. Det går sådan i lang tid, så. Ja, lige præcis. Så er det jo ikke lige, fordi man gider at gøre for meget i det. Nej. Så det er egentlig, altså, jeg tænker sådan, så er det egentlig, bestemte optagelser. Lige præcis. Nu skal vi optage det her på den her måde. For eksempel. Så har vi den der, og det er en fed. Og det er nemlig lige præcis en fed ting. Ja. Men alt i alt, så var det glideren, han faldt for. Det glideren, han gerne vil se på. Absolut. Og det har han så fået lov til. Nu render jeg så rundt med og ærger mig lidt over min arm. Og det er så sådan. Det er. Jeg har egentlig ikke så meget andet at sige, end vi er i Mosgård. Vi har fået, vi lige hurtigt fået drøftet de ting i bilen, og det er alt sammen positivt i vores verden herover på den side her. Ja. Formoder lidt over Danmark over på den anden side der. Det er meget positivt. Det kan jeg kun sige. Yes. Så altså, vores møde har ikke været forgæves på nogen måde overhovedet, så nu er situationen så bare den, hvad vi gør fremadrettet herfra. Og det arbejder vi så lige lidt på ude i kulissen, og det kan I selvfølgelig ikke lige alle sammen følge med i på én gang, for ellers så får vi nok ikke noget fornuftigt ud af det i sidste ende. Hvis vi skal putte det hele op, det er der ingen grund til. Overhovedet ikke. Nej. Vi vil gerne nøjes med at putte det op, som er funktionelt og rationelt genialt for jer seere, som er følge med i. Og vi har nogle idéer om nogle forskellige ting og sager, som kan gøre sig gavn for familielivet. Yes. YouTuberne. Og hvad var det? Var der noget mere? Ja, bare for mig og ham i det hele taget, sådan noget samarbejde og læring af hinanden. Men det går lidt ind under den kategori, der hedder YouTuberne. Så det er sådan set det, vi går og brygger lidt på, arbejder lidt på og forsøger at finde ud af, hvordan vi skal gribe vinklen an. Hvordan vi skal gribe til tingene an. Nemlig. Og da han har sindssygt gode ører, så det stort set min mund at køre. Så det er det. Jeg lytter meget. Han er meget, meget lyttende. Og det kan vi utrolig meget godt lide. Forhåbentlig folk, der kommer på min kanal, kan utrolig godt lide at lytte. For det er Brian, der laver meget snak. Jeg tror, vi vil fortsætte vores vadetur her i skoven. Og så vil vi se, hvad Søren der skal blive til. Ja. Og så må vi jo tage den derfra. Jeg har forresten ikke sagt, hvem Martin egentlig er. Og hvad han egentlig laver. Skulle vi lige tage og vende den en omgang måske? God idé. Martin, hvem er du? Jeg er Martin. Jeg er YouTuber. Selvfølgelig ligesom Brian. Ja. Og jeg har lavet YouTube i 3-4 år snart. Ja.
Min kanal den hedder Crazy Dane TV. Ja. Hvor kom du egentlig op med navnet hen? Navnet det stammer helt tilbage fra da jeg startede, hvor jeg lavede sådan noget gakket noget på min kanal. Ja. Jeg startede egentlig bare ud med det, fordi jeg havde egentlig ikke regnet med, at det skulle blive til mere. Nej. Det skulle bare være sjov blade og spas. Ja. Ja, okay. Og så er det navn egentlig bare hængt ved. Jeg har også prøvet at skifte over til mit eget navn. Mm. Men der var bare ikke nogen folk, der kunne finde ud af at søge på det, navn, fordi jeg har et umlaut, jeg har et gammelt tysk efternavn. Brøgner. Så er der ikke ret mange, der kan finde ud af at skrive det. Nej. Hvis de skal søge på det. Åh, det gør det svært, ja. Ikke? Det gør det faktisk også med mit, fordi jeg har ø i. Ja, nå. Så for eksempel udlandet, de kan jo ikke stave til ø. Nej, det kan de ikke. Nej. Så det er o. Ja. Og derfor så hedder Brian forresten Brundahl. Brundahl. Hvilket ikke er natural. Ja, jeg hedder Bryner i nogle ører. Bryner, okay. Bryner, eller Brauner. Brauner. Er du en Braune? Er du et køkkenredskab? Helt, ja. For at komme ind til, hvad du ellers går og laver på din kanal, hvad så? Det jeg laver, det er små, korte tutorials, undervisningsvideoer. Ja. For nybegyndere på YouTube. Fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig, at mit budskab er, at jeg vil rigtig gerne på min kanal have en kanal, som hjælper nybegyndere på YouTube. Ja. Og hjælper folk i gang, så de kan komme rigtig godt i gang. Jeg ved jo godt, at der er rigtig mange store YouTubere på den danske scene. Men der er aldrig nogen af dem, som har budt ind med at sige, hvordan kommer jeg i gang med det her? Hvordan starter jeg fra 0, absolut 0, og så bygger det op derfra? Så det er egentlig lidt mit mål, og håber på, at der er nogen, der fanger den. Og det er grundelementet i din nuværende kanal? Ja, det må man sige, ja. Okay. Ja, det lyder da meget interessant, må man jo nok have lov at sige. At man kan gå ind og have den indstilling, og forsøge at hjælpe andre, uden det skal koste penge. Præcis. Fuldstændig gratis. Ja, og at man kan gøre lidt af hvert i den foretag, at man gerne vil lære fra sig, og samtidig så samle lidt op også undervejs. Det synes jeg da heller ikke er fjollet. Hvor lang tid har du haft din kanal? Min kanal, den tror jeg åbnede i 09. 09? Ja. Hold da. Der anede jeg selvfølgelig ikke, hvad YouTube det var. Så det er så først her, inden for de sidste 3-4 år, sådan seriøst, at jeg er gået ind i og prøver at lave noget. Vi tager lige en stop. Ja. Når vi nu... Brian, han tænker lige. Du har så været i gang i 10 år, er det, som jeg kommer frem til et eller andet sted, når du siger, at du har startet op i 2000 og hvad? 09, 2009. 2009, ikke? Der åbnede jeg i hvert fald min. Og vi har 19 nu, ja. Så det må være 10 år. Der åbnede du så bare kanalen op, men du puttede ikke noget content ind så? Nej, for jeg havde ingen anelse om, hvad YouTube det var dengang, og hvad man egentlig skulle bruge det til, og kunne bruge det til. Og det har faktisk egentlig også været en af de ting, som jeg egentlig heller ikke har forstået, og det har taget mig meget lang tid om at forstå, at der faktisk er mange ting, man kan ind på YouTube. Så hvis du skulle give et råd til en anden person, hvad kunne du så godt tænke dig at give? Altså, hvis du går med den tanke om, at gerne vil starte på YouTube, så synes jeg, at du bare skal gøre det. Jeg skal lige... Ja. Vil du have længere tid? Ja, 2 sekunder. 2 sekunder. 1, 2. Ikke for at lægge noget pres eller noget. Det gør vi ikke så meget i her på kanalen. Jo, altså, hvis du er helt ny og helt grøn, jamen, og du tænker, du godt kunne tænke dig at lave YouTube, så kast dig ud i det. Start med din telefon. Det er længe fint at starte med sin telefon, når man laver YouTube. Fordi der er ikke nogen, der har råd til at gå ud og indkassere et kæmpe dyrt kamera, når man er helt grøn og helt ny. Og det er der for så vidt heller ikke nogen grund til, fordi at i dag der er mange mobiltelefoner. De er så kompatible til at optage både lyd og billeder, så du kan faktisk fremstille en super fin film ved bare at bruge din mobiltelefon. Det er det råd, jeg har at give til jer. Det er simpelthen at starte op, ja. Og lade være med at vente for længe, og bare komme i gang. Præcis. Og så bruge det, du har på dig, hvilket er en mobiltelefon i det her tilfælde, for mange. Præcis. Så har jeg så bare lige en tilføjelse, fordi der er lige noget med den lyd her. Lad være med at stå et vindstøj sted, hvor det sådan siger og blæser helt vildt. Lad være. Eller kan jeg tilføje, køb dig en lille... Det hedder det lavalier-mikrofon, ja. Som du kan klippe på din trøje. Ja. Aller fleste mobiltelefoner i dag, de er kompatible med de her små 3.0 ja. Jack-sticks, ja. Som du kan stikke direkte i dit jackstick i din telefon og optage lyden, eller indstille din telefon til at optage lyden fra den eksterne mikrofon. Ja. Og det har jeg selv gjort nogle gange, jeg selv købte en. Lyden bliver bare så meget bedre. Så meget bedre, det understreger jeg lige, for det har altså mig at sige. Og nu har jeg nemlig lige præcis selv haft nogle små ting her for nylig, hvor lyden har drillet mig. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal redde det, men jeg vil prøve på at redde det for det. Der er en optagelse med for eksempel min datter, som jeg synes har været ualmindelig skæg og underholdende at lave. Men for at slutte den af ved hans kommentar, start op. Start op. Gør et forsøg, hvis du gerne vil være YouTuber. Og hvis ikke, så bare join the channel og hygge dig med at se folk, der bare går og ævler. Og det er også meget hyggeligt. Ja, det kan det være. Vi har det hyggeligt, og vi håber, I har det hyggeligt sammen med os. Og for denne gang vil jeg gerne have lov at sige tak, og vi har et meget, meget spændende samarbejde i vente. Det har vi, det håber jeg, og det føler jeg i hvert fald, vi har. Kan I have det rigtig, rigtig godt, og så ses vi lige pludselig. See ya, take care, cheers, adios amigos, bye bye. Moin. Så vil jeg lige slutte af med at vise jer den lyd her. Den kender vi ude på min lokale skov. Det er afslagten. Jeg ved ikke, hvorfor. Ja, det kan godt gøre en tid trængende. Det er langt hjemme.
det er også en unaturlig måde at snakke på en eller anden måde. Fanden kommer man igennem linsen og ud til dem på den anden side. Ja, på den rigtige måde. Uden at det virker mærkeligt. Ja, fordi det er nemlig mærkeligt for folk at gå og filme sig selv og forsøge at virke interessant. Og budskabet i sig selv, hvordan får det formelt på den rigtige måde. Nemlig. Uden at det går hen og bliver, ja, der er en gang. Ja, hvad? Og så begynder de at irritere sig over nogle forskellige små pittetesser i stedet for at fokusere på det, der faktisk er aktuelt for dem. Ja. Og sådan noget har jeg egentlig også haft meget fokus på og forsøgt at undgå. Men igen, hver gang jeg har forsøgt at gøre noget i et eller andet, har det altid gået den forkerte vej. Okay, ja. Og hvorfor er det det? Det er jo fordi, at så har man fokus på én ting, og så glemmer man en anden ting. For eksempel sådan noget, som nu har jeg fokus på lyden, så glemmer jeg billedet. Ja. Fordi der er så meget på det her kamera, ikke? Og det er ikke fordi, at det skal. Det er ikke fordi, det skal være træls eller noget som helst. Jeg piver ikke over det, for jeg er mere ikke glad for billedet og resultatet, der kommer ud af det, når det bare spiller. Ja. Men indtil da, ja. Jeg kan godt se, så kan man da godt pive lidt. Så er spørgsmålet, om så er helt andet spørgsmål, men bare over et minut, jeg ved det ikke. Nu er jeg sådan lidt i tvivl om, at vi helt har fået sagt, hvad der egentlig er.